Rasmus Sørensen, hvordan kan I holde DM på lørdagen, når det viser sig, at flere af jeres topspillere de har været dopet med både Matador-mix og skolekridt? Det er selvfølgelig dybt beklageligt, at folk føler, at de bliver nødt til at tage præstationsfremmende midler for at kunne være på toppen af sporten. Det er ikke noget, vi kan lide at se. Slet ikke i de her mesterskabssammenhæng. Det er vi selvfølgelig meget ked af, og det ser vi helst ikke ske igen. Men hvad synes du, det viser om sportens udvikling? Ja, men jeg vil sige, at det er meget drastisk, hvor hurtigt det er gået fra da vi stiftede unionen tilbage i foråret. At det allerede nu er nødvendigt at tage præstationsfremmende midler for at kunne være på toppen. Har du et budskab til dem, der tager doping? Ja, altså jeg vil sige, det er dybt uacceptabelt. Og jeg føler, det er en krænkelse af sporten. Det er forrygt at have et blodsukkerniveau, der er højere end gennemsnittet. Det tror jeg, hvad jeg har at sige. Men er det ikke